Og han bliver lidt nervøs. Go, ja, så er det bare dig, du stopper afsted. Ja, det er faktisk godt, hvis bøssen står dernede, så kører den op over bakken. Det kan faktisk være se meget fedt ud, tror jeg. Jeg ved ikke, om det er en lille bakke dernede. Så vi kan hoppe over bakken. Det er lille bakke. Ja, der er to op over mod Jonas. Ja, det kommer også over mod dig, Jonas. Det er bare ynkeligt. Nogle gange er det sjovere. Nej, det er ikke hyggeligt. Vi får hørt lidt. Vi får hørt lidt. Det lyder meget godt. Se, det her, det er jo rigtig god idé, ikke? Rigtig. Go, go! Der kommer bakke der. Han kører lige igennem.